Yes. Prædiketeksten til den her søndag står i 1. Korintherbrev, kapitel 13. Og det skal vi rejse os og læse sammen. Om jeg så taler med menneskers og engles tunger, men ikke har kærlighed, er jeg et rungende malm og en klingende bjælle. Om jeg så har profetisk gave og kender alle hemmeligheder og ejer al kundskab og har al tro, så jeg kan flytte bjerge, men ikke har kærlighed, er jeg intet. Og om jeg så uddeler alt, hvad jeg ejer og giver mit legeme hen til at brændes, men ikke har kærlighed, gavner det mig intet. Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Bilder sig ikke noget ind. Den gør intet usømmeligt. Søger ikke sit eget. Hisser sig ikke op. Bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Den tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. Kærligheden hører aldrig op. Profetiske gaver, de skal forgå. Tungetale, den skal forstumme, og kundskab, den skal forgå. For vi erkender stykkevis, og vi profeterer stykkevis. Men når det fuldkomne kommer, skal det stykkevise forgå. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, forstod jeg som et barn, tænkte jeg som et barn. Men da jeg blev voksen, aflagde jeg det barnlige. Endnu ser vi i et spejl i en gåde, men da skal vi se ansigt til ansigt. Nu erkender jeg stykkevis, men da skal jeg kende fuldt ud, ligesom jeg selv er kendt fuldt ud. Så bliver da tro, håb, kærlighed, disse tre. Men størst af dem er kærligheden. Ja, Herre, vi beder dig om, at din kærlighed nu vil, i dit ord og gennem dit ord må gennemstrømme os og forny os i troen på dig og i kærlighed til hinanden. Amen. Det vi står med i dag, det er utvivlsomt en af de mest berømte tekster fra Bibelen. En tekst, der har fået tilnavnet Kærlighedens højsang. Og den er en del af det her brev, som Paulus skrev til menigheden i Korinth. Det var en menighed, som Paulus selv havde grundlagt på en af sine missionsrejser, og som han havde meget, meget stort hjerte for. Men efter at Paulus havde forladt menigheden for at drage videre og gøre andre gode ting, så opstod der det ene problem efter det andet i den her nyopstartede kirke. Der var splittelser og kliker, der var utugt og helt generelt en ukærlig og ukristelig ånd mellem de kristne i Korinth. Og det er derfor, at når man læser 1. Korintherbrev, så taler Paulus med meget store ord til dem. Og man kan mærke også en smerte bag ordene hos Paulus. Men han gør det, fordi han ønsker at få menigheden der tilbage på ret kurs. Noget af det, som Paulus bruger ekstra meget krudt på i det her brev, det er det, som vi også så på for et par uger siden, da jeg underviste om nådegaver. Nemlig, hvad det betyder, at man som menighed er et legeme. Er én krop med mange forskellige lemmer, der har hver sin funktion, og hvor ingen af lemmerne kan undværes. Et legeme, hvor det ikke giver mening, at der kommer borgerkrig og indbyrdes splid, og næsen siger til storetåen, jeg kan ikke bruge dig til noget. Det giver ikke mening. For Gud udruster hvert eneste lem på det her legeme med hver sin nådegave til tjeneste. Og det har Paulus talt om lige op til kapitel 13 her, hvor vi kommer ind i 1. Korintherbrev. Der har han talt meget om de her nådegaver, som vi skal bruge i menigheden til tjeneste. Og så er det, at Paulus pludselig bryder ind i sin egen undervisning om nådegaver, og kommer med den her poetiske tekst om kærlighed. Og hvorfor gør han det?
Jamen det gør han jo, fordi han ved, hvad det er, der plager den her menighed. Det, der plager dem, det er splittelser og selvhævdelse, selvtjeneste, selvophøjelse. Og derfor så ligger det lige til højrebenet, når de hører om alle de her fantastiske nådegaver, hvor der er så stor magt i, som kan udrette så meget, og der kan være så stor prestige i at have de rigtige nådegaver. Altså ligger det lige til højrebenet at bruge nådegaverne, bare til at forstærke splittelserne, til at hævde sig selv, til at søge magt, til at spille de forskellige tjenester ud mod hinanden, og til at bruge den tjeneste, Gud har givet, til at hævde sig selv og se ned på de andre. Altså at se tjenesterne i menigheden som en mulighed for at få magt og indflydelse. Og det er ikke overraskende, at det var sådan for menigheden i Korinth. Fordi det her med at vurdere alting ud fra, hvor meget magt eller kontrol det giver mig, det er en af de allermest fundamentale mekanismer i vores menneskelige natur. Det var den her menneskelige natur, den her kigen efter magt, som der i 1800-tallet blev sat et fokus på af en filosof i Tyskland. En filosof, som har eller havde, tror jeg, filosofihistoriens mest aggressive overskæg. Det er Friedrich Nietzsche, der talte om den her natur. Han kaldte den her natur, vi har i os, den her stræben efter magt og kontrol, for viljen til magt. Men for Nietzsche, så var den her viljen til magt, søgen, stræben efter kontrol og selvhævdelse og at sætte sig selv igennem, det var ikke noget negativt, tværtimod. For Nietzsche var det en positiv, en konstruktiv menneskelig drift. Viljen til magt var for Nietzsche længslen efter at sætte sig igennem og sætte aftryk. At bemægtige sig livet, bemægtige sig sine omgivelser, sin hverdag og alt muligt. Ifølge Nietzsche, så er det den her drift i os, der driver verden og udviklingen fremad. Det er den, der får hjulene til at dreje rundt, simpelthen. Og det menneske, som virkelig besidder viljen til magt, som virkelig formår at sætte sig igennem og skabe sit eget liv, sin egen tilværelse, forme verden omkring sig i sit billede, det menneske havde Nietzsche også et ord for, det kaldte han for overmennesker. Overmennesker. Det er ham eller hende, som formår at gøre det her, formår at skabe verden i sit eget billede, som ikke lader sig begrænse af småborgerlig moral eller langhårede etiske overvejelser. Nej, overmennesket ser mulighederne, og så griber han. Så griber han magten. Og det er overmennesket, der former verdenshistorien. Og det er overmennesket, der bliver skrevet om i historiebøgerne. Og ifølge Nietzsche, så er det overmennesket, vi bør dyrke, bør opelske i vores verden. Og overfor det her overmenneske og viljen til magt, så sætter Nietzsche sin skurk. Sin skurk, som vil holde udviklingen tilbage. Skurken, som vil hæmme de driftige og stærke i at gribe magten. Den skurk kalder Nietzsche for slavemoral. Slavemoral, det er stort set, ifølge Nietzsche, alt hvad kristendommen står for. Barmhjertighed, mildhed, selvopoffrelse, selvforglemmelse, tålmodighed, tilgivelse osv. Som I nok kan høre, så ja, stort set alt det, vi læste om lige for et øjeblik siden i 1. Korintherbrev kapitel 13. For det, vi læste om der, den kærlighed, vi bliver præsenteret for af Paulus,
i brevet til menigheden Korinth, er det modsatte af alt, hvad der driver den her verden, som er faldet i synd. Det er det modsatte af jagten på magt. Viljen til magt, som Nietzsche formulerer det, det der driver den her verden, den vilje, den længsel, den kigger efter, hvad kan andre mennesker give mig? Hvad kan jeg få ud af dig? Hvordan kan du tjene til min ophøjelse, til min magt, til min kontrol? Den bibelske kærlighed er fuldstændig modsat. Den søger ikke sit eget, stod der. Den søger ikke sit eget. Og da der lige før kom en herre herind og disruptede vores gudstjeneste med sine øldåser, så var det jo et fantastisk billede. For hvad kunne han give os? Hvad kan han give? Men det er ingenting. Nærmest det modsatte. Han forstyrrer. Men det er ikke det vigtige. Det er ikke det, som bibelsk kærlighed kigger efter, er ikke, hvad kan du give mig, men hvad kan jeg give dig? Hvordan kan jeg hjælpe dig? Hvordan kan jeg elske dig? Hvordan kan jeg tjene dig? Det bibelske ord for kærlighed, i hvert fald i 1. Korinther kapitel 13, det er ordet agape. Det har I måske hørt andre steder. Det er det ord, der bliver brugt om den guddommelige kærlighed, som handler, som sætter sig selv til side og ser det andet menneske først. Det er ikke en kærlighed, der først mærker efter, om jeg nu føler det rigtige. Det er der et andet ord for på græsk. En anden kærlighed, philos, som er en langt mere følende kærlighed. Men det er ikke det ord, der bliver brugt for kærligheden her. Det er agape. Det er den handlende kærlighed. Den ufortjente kærlighed. Den kærlighed, som vi også så den stakkels mand blev overdænget med her til at starte med. Men for Nietzsche, så var de her værdier, den her kærlighed, som Paulus lovpriser i teksten, det var skurken. Det var det, der holder menneskeheden tilbage. Og noget af det, der fyldte Nietzsche med allermest foragt, det var, når de kristne kom med deres værdier, deres moral, deres selvopoffrende kærlighed og alle de her idealer og forsøgte at stække de stærke og driftige. Ikke ved, at de kristne selv griber magten. Nej, bare det var så vel, tænkte Nietzsche nok. Det ville han kunne forstå og bifalde, hvis vi kom og greb magten på vores egen måde og satte os selv igennem på vores måde. Men nej, de kristne strategi er og var og har altid været ikke selv at gribe magten. Ifølge Nietzsche i hvert fald. Men i stedet at gøre alle andre lige så svage, som vi selv er. Og det var lige præcis her, Nietzsche han mente, at han havde gennemskuet de kristnes ondsindede plan. Den her ondsindede plan, vi alle sammen går og plotter i vores kirker. Nemlig, at når vi ikke selv har viljen eller evnen til at gribe magten, altså gøre det gode, ifølge Nietzsche, som rigtige overmennesker, tag kontrollen. Nej, så prøver vi i stedet for at vende op og ned på selv. Ved spillereglerne. Det er sådan en klassiker, når man spiller Ludo, og man er ved at tabe, at så begynder man at argumentere om reglerne i stedet for. Og det er det, Nietzsche mener, vi gør. Vi kan ikke vinde, derfor så vil vi ændre reglerne. Ved at påstå, at det gode faktisk slet ikke er viljen til magt, men at det gode er den milde, barmhjertige, selvopoffrende kærlighed. Alt det, som Nietzsche anså for tabermentalitet. For Nietzsche så er alle de kristne en flok tabere, der ikke kan finde ud af at være vindere, men som prøver at snyde ved at bilde alle ind, at det gode faktisk er at være tabere. Den her manøvre, den her ændring af spillereglerne, som de kristne prøver at fælde ind
i det hele, det kaldte Nietzsche for en slaveopstand i moralen. Og han brød sig ikke om det. Han kunne ikke lide det. Hvad skal vi så sige? Hvad skal vi sige til Nietzsche? Det første, vi må sige, det er, at han har langt på vej ret i sin analyse af verden. Af hvordan verden virker og fungerer. At det er viljen til magt, der i høj grad styrer vores verden. Vi lever i en verden, hvor det i høj grad er sådan, at enten tager du kontrollen, eller også så bliver du kontrolleret. Enten dominerer du, eller også så bliver du domineret. Men når Nietzsche så siger, at det faktisk er godt på den måde, at det faktisk er noget, vi skal stræbe efter, så er der kun én ting, jeg kan tænke at sige til Nietzsche, og det er stakkels dig. Stakkels dig. Og det siger jeg, fordi den måde, Nietzsche anskuede verden på, kan kun lade sig gøre for den, der aldrig har kendt til den kærlighed, som Paulus taler om. Og Nietzsche endte også sit liv på tragisk vis på det, der vel dengang hed sindssygeanstalten. Det endte tragisk for Nietzsche. Og måske var det, fordi han aldrig havde kendt den kærlighed, som Bibelen taler om. Jeg tror ikke, det er muligt at diskutere rationelt med en mand som Nietzsche, eller mennesker, der tænker som ham. Mennesker, for hvem det største og vigtigste er at gribe magten for enhver pris, og ser det som det gode liv, den gode verden. Uanset hvor meget vi prøver at overbevise den slags mennesker om den bibelske kærlighed, at det er den gode og rigtige måde at leve livet på, at barmhjertighed, tålmodighed, mildhed og selvopoffrelse er godt, så vil de altid kunne svare, at det bare er vores slavementalitet, det er bare vores tabermentalitet, der taler, og vi er bare ude på at få de stærke ned med nakken, få alle ned på vores taberniveau. Det eneste vi kan gøre, tror jeg, over for en mand som Nietzsche, det er at elske ham. At give ham den kærlighed, han foragter. At elske ham og mennesker som ham med den kærlighed, der er mild og tålmodig. For jeg er overbevist om, at i bund og grund så tænker mennesker på den her måde, fordi de inderst inde er dybt usikre mennesker. At der inde bag alle de store ord, inde bag alle de her forsvarsmekanismer, at der gemmer sig, ligesom der gør hos os alle sammen, en lille sårbar kerne, der bare gerne vil elskes. Og derfor så tror jeg, at det eneste, der for alvor vil kunne forandre noget i mennesker som Nietzsche, er Guds kærlighed. At den trænger igennem forsvarsværker og overvælder hjertet. Fordi det var den måde, du kom til tro på. Det var den måde, du blev et Guds barn på. Ved at Guds kærlighed trængte igennem og overmandede. Og gjorde det, du ikke selv kunne. Skabte det i dig, som ikke var der i forvejen. Det er Guds kærlighed til os. Det er Guds agape, Guds handlende kærlighed, ufortjente kærlighed til os, hvor han ikke først kiggede efter, hvad kan de give mig, de her mennesker? Hvordan kan de stive min selvfølelse af? Men han så os og tænkte, jeg vil bare have dem. Jeg ser dem for, hvad de er, og jeg elsker dem, og jeg vil have dem. Når Paulus taler om kærlighed, om kærlighedens egenskaber, alt hvad kærligheden gør, så gør han det selvfølgelig for at vise os, hvordan vi selv skal elske, hvordan vi skal elske, og hvad der skal kendetegne vores kærlighed. Men han gør det også for at vise, hvad der er Guds kærlighed. I 1. Johannes 4, der siger Johannes, at Gud er kærlighed, og der står på græsk, Gud er agape.
Gud er den her kærlighed, som bliver skrevet om i 1. Korinther 13. Den springer ud af hans væsen. Den kommer fra ham. Uden ham vil den ikke eksistere i vores univers. Og vi vil ikke kende den. Den vil være fremmed for os. Og så står der videre i 1. Johannes brev, at vi elsker igen med agabekærligheden, fordi han elskede os først. Guds kærlighed, som den kommer til udtryk allerstørst på korset, hvor Jesus gør sig selv svag, gør sig til en tjener, ydmyger sig for vores skyld, for at frelse os, påtager sig vores straf, vores skam, vores nederlag, og bærer det i stedet for os. Den kærlighed er det eneste, der kan forvandle os. Det eneste, der kan rive os ud af vores livslange jagt på magt og kontrol. Fordi det er noget, vi alle har. Det er ikke kun Nietzsche, der havde det, den tendens i sig. Jeg har det, du har det. Længslen efter magt og kontrol. Og i bund og grund er vi alle sammen en flok usikre mennesker, der bare gerne vil elskes. Men som bruger magten som en substitut for kærlighed. Vi har alle brug for Guds kærlighed, at den trænger ind og forvandler os. Og det er først der, hvor vores hjerter bliver forvandlet, hvor vi hviler i Guds kærlighed, hvor vi ikke længere har brug for at hævde os selv, har brug for at gribe magten i et eller andet. Det er først der, at vi kan tjene og elske andre mennesker på den samme måde. Vi elsker, fordi han elskede os først. Det er kun Guds kærlighed, der kan tage vores naturlige vilje til magt, og så skifte den ud med viljen til kærlighed. Og det er kun igennem korsets magt ind i vores liv, at den forvandling kan finde sted. Og det er det, der gerne skal kendetegne også vores kristne fællesskab. At være et fællesskab, der er anderledes, der smager anderledes, der lyder anderledes, der lugter anderledes end i resten af verden. At være et kristen fællesskab, hvor mennesker kommer ind og kan mærke, måske uden at kunne sætte ord på det fuldstændigt, men der er noget anderledes her. Hvad er det, der er anderledes? Jo, måske, forhåbentlig, at her er en flok mennesker, der ikke som det første stræber efter magt, kontrol, selvhævdelse, men som giver sig hen for hinanden, ikke søger sit eget, elsker hinanden med en kærlighed, der er mild og tålmodig, en kærlighed, der tror alt, håber alt, udholder alt. Og når mennesker så, måske som Nietzsche, bliver aggressive over for den her kærlighed, så skal vi ikke blive aggressive tilbage. Så skal vi elske endnu mere. For de føler sig truet af den kærlighed, de ser hos Guds folk. Fordi det minder dem om det, de mangler i deres hjerte. Netop derfor er det så vigtigt, at vi ser mennesker omkring os i vores verden, uanset om de hedder Nietzsche eller Niels, at vi elsker dem. Og ser dem med Guds øjne. Hvor var det godt, vi sang den sang, Herre, giv mig dine øjne. Så vi ikke ser mennesker, uanset hvem de er, uanset hvor truende de er over for os, uanset hvor meget de foragter os, at vi ikke ser dem som fjender, vi skal overvinde, men mennesker, vi må vinde for Gud og hans kærlighed. Og det er ikke altid nemt, fordi når man møder et menneske, der ikke har andet end foragt til overs for dig og det, du står for, så kan det være mere end svært at mønstre kærlige følelser i sig mod det menneske. Det behøves du heller ikke.
Fordi det er ikke den kærlighed, Gud kalder dig til. Det er agape kærligheden, som handler, som giver sig hen, og som tjener. Uanset hvad du føler. Det er den kærlighed, vi har brug for endnu mere af, og vi bliver nødt til at bede Gud om at give os den, for ellers så får vi den ikke. Uden ham har vi den ikke. Ja. Amen.